Husk lige på, at som Ture også nævnte, så er det ikke investerings- og rådgivning, vi kommer med her. Det her er, hvordan jeg har gjort, og hvordan Ture har gjort. Velkommen til episode nummer chok. Jeg kan ikke huske det. 11. Nummer 11. Ture har lige briefet mig på, at vi i dag skal snakke om investeringer. Det glæder jeg mig til. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg er lidt spændt på at høre. Jeg ved, det er jo en af de ting, vi er meget uenige om. Ja, det er det. Eller ikke meget, men vi er i hvert fald forskellige på det, ikke? Nogen siger rød 12 på rouletten, eller rød eller sort på en farve. Og andre investerer i aktier. Ja, den langsigtede vej. Den rigtige vej. Jeg er ikke sikker på, at casino er langsigtet. Men velkommen til podcasten. Jeg har fået lov at lave introen i dag. Vi har savnet jer. Jeg håber også, I har savnet os. Skal vi ikke bare springe ud i det, Lose? Det tænker jeg. Lad os gøre det. Og det, der er sådan lidt af spændende i forhold til iværksæt-podcasten, det er jo egentlig også lidt din sigt i forhold til en, der også har en anden virksomhed ved siden af, og også nogle andre assets, der arbejder for en. Og hvis man nu dykker ned i den her investeringsverden og ved ligesom, at nu skal jeg få mine penge til at arbejde for mig. Ja. Hvad er så din filosofi i forhold til investering? Jamen, jeg kan jo starte med at være transparent, skulle jeg til at sige. Transparent på det. Og det er faktisk sådan, at jeg har ikke en fikst vej til investering i dag. Og jeg tror heller ikke, jeg er verdens bedste eksempel på investeringer. Fordi at tit og ofte, så er jeg spontan mand. Og det gør, at nogle gange så får jeg købt nogle ting, som er en rigtig dårlig investering. Ja. Og det er ikke aktier. Men jeg har et eksempel på, at jeg eksempelvis har nogle forskellige biler. Jeg har en McLaren. En entry-model, lad mig lige skynde mig at sige det, 540C, ikke helt gammel, heller ikke helt ny, og så har jeg en MG, som er en bil fra 1956, rød, uden tag, uden seler, veteranplader. Og den købte jeg en søndag eftermiddag, hvor jeg havde været på besøg med mine forældre, og så nævnte jeg for min far, at jeg godt kunne tænke mig at have sådan en gammel bil. Et eller andet gammel bil med manuel pind, du ved. Ja. Og det mente han, det holdt der lige op for enden af vejen. Ja. Og det var søndag, vi var der bare lige på besøg til en kop kaffe. Og så slår det mig, den skal jeg da lige op og se. Ja. Og så på den måde, så nogle gange er jeg lidt for spontan, så jeg har ikke vejen i det nu. Men det er faktisk lidt sjovt, at det skal være tesen i dag, fordi det er sådan, at jeg har gået og grublet over faktisk her den sidste måneds tid, hvordan skulle min investeringsprofil begynde at se ud, fordi jeg synes, at jeg har været for rundhåndet med mine investeringer, forstået på den måde, at jeg har blandt andet nogle udlån, jeg har et etcifret millionbeløb, men relativt stort etcifret millionbeløb, lånt ud til andre virksomheder, som jeg ejer en del af. Og det er også en måde at forrente på, ikke? Men omvendt så er der en lidt højere risiko med sådan noget, fordi det er aldrig sikkert, at det iværksættereventyr, det går godt. Og det gør, at jeg begynder at revurdere min risikoprofil anderledes. Men hvis jeg sådan skal prøve at dele mit op, vi kan selvfølgelig gå ned i det undervejs, men hvis jeg sådan kort lige skal sige ud over biler og lidt dumme ting, uger og sådan noget, jeg også har købt en gang imellem, har faktisk 2 uger lige nu. Jeg har et Rolex Submariner, tror jeg det hedder. Begge fra slutningen af 2023. Det ene med date og et uden date, og troede det var verdens bedste investeringer. Det har det faktisk viser ikke at være endnu i hvert fald. Jeg har et, der ligger til salg med kommission til en forhandler inde i Aarhus, og det er ikke solgt endnu. Og jeg kan huske, han sagde til mig, at det tager maks en måned at sælge. Det er da ikke solgt endnu, det har sgu lagt ned over en måned. Ja. Så på den måde, så tror jeg snuser lidt til diverse. Men som den ser ud lige nu, så er min måde at investere på meget internt. Okay. Så jeg putter penge i egne selskaber. Okay, hvor du selv har kontrollen over, hvad der bliver i hvert fald med kontrol. Med kontrol. Okay. Og jeg vil sige, at de næste 6 måneder frem, nu skal vi lige en måned længere hen, før den nok ligger færdig, min lille plan, jeg kan godt lige at skrive det ned. Bare lige en note eller et eller andet. Her er lige mine spilleregler for det næste halvår. Ja. Og der kan jeg sige, at indtil videre, så ser spillereglerne sådan ud, at hvis ikke jeg har fuld kontrol med selskabet, jeg nogle gange vil putte penge i, jamen, så putter jeg ikke penge i det. Okay, og det vil være en af de ting, som jeg vil gå i. Så der kommer ikke flere udlåner. Vi har faktisk også meldt ud til nogle af vores medselskaber, at vi ikke kan bidrage til likviditet, eller factoring, kunne man fristes til at kalde det. Altså det, der er i det, der er i nogle af vores selskaber, der har de måske en kunde, der har 30 dages kredit, og for at den virksomhed, vi ejer en del af, ikke sidder i den situation, at de skal vente 30 dage på pengene, så får de pengene up front fra mig, og så får jeg pengene direkte fra den leverandør, de nogle gange har handlet med. Jeg kan så godt vente 30 dage.
Ja. Og det får jeg så en fee for. Og jeg kan sige, at de ligger typisk på et sted mellem 3 og 5% i cut for hver udlån. Så lad os sige, at vi har et udlån på 100.000 kroner på en faktura på 100.000, jamen så får jeg så 3.000 kroner for det efter 30 dage. Ikke? Ja. Det er forrentningen, og det har vi gjort rigtig meget tidligere. Det vil jo så sige, at det primære investeringsmåde, du ligesom har lige pt. I hvert fald, det er ikke igennem aktiemarkedet, igennem børsen, hvor du køber enkeltaktier, men faktisk mere direkte kontrol. Ja, altså det er det nu. Ja, det har det selvfølgelig ikke været i starten. Det er måske lidt sværere. Det er det ikke. Og jeg har også købt aktier på godt og ondt. Jeg tror, jeg nævnte for dig på et tidspunkt, at jeg shortede jo Tesla-aktien på toppen af poppen sidste år omkring november, midt november, tror jeg det var. Shortede lige efter jeg købte. Ja, lige efter du købte. Og jeg shortede den med et relativt stort beløb. Og tabte i øvrigt 750.000 kroner straight ahead. 748.000, fordi der er lige noget med lige det den lukker. Men lad os bare sige 750, det er fucking det samme. Johan, vi må ikke bande i dag, skal jeg lige sige. Det beklager jeg. Ja, det har vi fået at vide. Vi må ikke bande mere. Vi skal ikke bande mere, og det bryder vi faktisk heller ikke om. Men det nogle gange så går det lidt stærkt her, og typisk så får vi også en øl til, og så det er bare som om, så flyder det lige ud af en. Det mente jeg selvfølgelig ikke. Det jeg frem til, det var, jeg tabte 748.000, tæt på 750.000 kroner ved at shorte en Tesla-aktie. Og det gjorde jeg, fordi at jeg satte stop-loss på, altså en automatisk sikkerhed for hvad det hedder, hvis den når et eller minus, så sælger den automatisk. Ja, lige præcis. Og det er fordi, nogle gange så er jeg jo i løbet af en dag i forskellige møder, og har måske en presset kalender, så har jeg ikke lige tid til at sidde og tjekke det her. Så normalt har jeg ikke kørt med stop-loss på den måde. Det er kun, hvis jeg har daytradet, som jeg også har gjort en lille smule, hvor jeg har handlet valuta op mod hinanden rigtig meget, faktisk. Enormt risiko stramt, skulle jeg til at sige. Det er nok på en 10'er ud af risici. Hvis man sådan har fra 1 til 10, så er det høj risiko på 10'eren. Men har også lavet nogle gode penge på det. Altså nogle dage kunne vi jo lave 300-400.000 på en halv time. Det er ikke noget at anbefale til nogen, der må lige skynde mig at sige det, for det er meget tæt på at ligne et casino i min optik. Og det er nemlig også det der, hvor vi udskiller os fra hinanden. Fordi jeg har den lige præcis anden tilgang, i hvert fald i forhold til enkeltaktier. Fordi du har jo ligesom, ud over de andre investeringer, du har, i hvert fald til aktiemarkedet, indtil videre haft en lidt mere risikofyldig tilgang, hvor du har shortet noget og lavet lidt daytrading. Og man kan sige, at jeg er den helt anden skole, den klassiske gamle Warren Buffett skole, hvor jeg så selvfølgelig også er startet meget tidligere end dig, men sådan set investerer med et langsigtet horisont. Så min investeringsfilosofi, det er faktisk, at jeg køber ikke noget, som jeg ikke holder i mindst 30 år. Ja, og der er jeg meget modsat. Og det er minimum 30 år. Så de aktier, jeg investerer fra, ind i enkeltaktier, udover de ETF'er, man har, de bliver bestemt ud fra, at de har om 30 år, den her virksomhed. Står den bedre om 30 år? Ja. Hvis ja, så er det her en investeringscase. Selvfølgelig til den rette pris, og så prøver man altid selvfølgelig at finde dem, der lige er faldet mest, så man får ligesom den bedste pris for det, man gerne vil købe. Ja. Men det er sådan set den måde, jeg kører det på. Fordi det er meget spændt på det her, fordi det vil jeg gerne høre. Hvorfor gør du det så tidligt? Fordi der er engang en klog mand, der hed Albert Einstein, som blandt andet sagde, at det her med Rentes-effekten, det er et af de største kræfter i universet. Det er korrekt. Og lige ved fysik og sådan noget, der stod der på Albert Einstein. Det tror jeg godt, man kan. Yes. Men det er nemlig det, jeg gjorde som meget ung allerede. Vi snakkede i en tidligere episode omkring, at jeg begyndte at investere som 13-årig. Og allerede, da jeg var i skole som 13-14-15-årig, der begyndte jeg at lege på de her online-sider, der hedder, Rentes-effekt beregner. Ja, så jeg bare regne ud, og så kunne jeg ligesom regne ud, okay, nu har jeg brugt de her 1.000 euro for min bedstefars børneopsparing. Ja. Hvad sker der med dem her, hvis jeg laver et 7% afkast per år? Hvad sker der om 25 år? Hvad sker der om 30 år? Hvad sker der om 40 år? Hvad sker der om 50 år? Og så regnede jeg altid videre. Hvad sker der, hvis jeg har 14% afkast i stedet for 7% afkast? Jeg ved godt, det er urealistisk. Gennemsnittet på aktiemarkedet de sidste 50 år har været 7,4. Ikke hænge mig op på tallene, men det er i hvert fald det, jeg husker lige nu. For den sikre investor? Lige præcis. Ja, nej, for det generelle marked. Hvis du har været i markedet, så har været det gennemsnitlige afkast været 7,4% årligt. Det Big Short er ikke med i den. Det er det ikke. Eller jo, det er det faktisk. Det er det jo. Fordi det er 50, hvis du havde købt for 50 år siden, jeg forstår, så er finanskrisen jo blandt andet. Men min tese til det er jo, at
For at der er nogen, der kan få penge, altså lave et profit, så er der nogen, der taber penge. Ja. Sådan er det jo. Men det er også det, der, hvor jeg så går imod den tese og siger, at det er rigtigt, men det er det jo kun, hvis du sælger. Så The Big Short, for eksempel, det er jo en film om finanskrisen 2008, hvor Michael Burry han tjente en helvedes masse penge på at short aktiemarkedet. Ja. Og det er jo selvfølgelig flot for ham, at han kunne time markedet. Det vil jeg våge at påstå, det der ikke er særlig mange, der kan, og det kan man ikke gøre pålideligt. Det har Michael Burry også vist sig ikke at kunne gøre pålideligt. Hans bets bagefter, han har i hvert fald ikke ramt den endnu. Lige præcis. Hans bets bagefter har ikke virkelig ramt, og han har lavet mange bets, fordi han er blevet populær på det der. Ja. Så det der er i det er, at ja, i en finanskrise, så er det lidt forudsagt i ordet finanskrise, at næsten alle aktier kommer til at falde. Men det der er i det er, at hvis du er investeret med en horisont, der hedder 30 år, og du har investeret 1 million kroner i det her aktiemarked, så er det næsten lige meget, om du ryger ned til 200.000 i værdi. Fordi hvis du kigger på de sidste 100 år, så er det med garanti, at man kommer tilbage på toppen efter det finansmarked. Hvert efter det her, den her finanskrise. Fordi efter hver finanskrise, så kommer der en opblomstringsfase. Og det er det samme, du ser med 2008. Kig på de seneste virksomheder, der er performet godt. De er alle sammen blevet stiftet i 2008 og 2009, som så bagefter er gået med i den bølge her op. Det er det samme med 2000, der hvor vi havde .com-boblen, som ligesom sprang. Så det handler om, for mig, de investeringer, jeg har, det skal være investeringer, der godt kan overleve en finanskrise. Fordi det er klart, at i en finanskrise, så er der nogen, der går konkurs. Og dem skal du bare ikke være investeret i. Bare. Men det vil jeg finde ud af, hvem der... Og det er også sådan, at jeg tror, finanskrisen ses i forskellige klæder, uagtet at det lidt har den samme klang. Ikke? Ja, lige præcis. Og det er også det, hvis man for eksempel kigger på McDonald's, virkelig godt investment, hvis du havde købt det for 100 år siden. Og ja, det fandtes på børsen for 100 år siden. Microsoft, pissefedt investment, hvis du havde haft det fra start af. I år 2000, der faldt aktien 80% på et år. Men du blev altså belønnet, hvis du ikke havde solgt. Og det er lidt det, tesen er. Så og det kræver selvfølgelig lidt en psykologi, der forudsiger, at du ikke kommer til at panik. Fordi jeg kan godt huske selv, jeg havde indtil videre oplevet en finanskrise. Og krise, det er måske et krak. Det var i corona, hvor på nedlukningsdagen, der falder vi altså mange procent. Og jeg kan lige pludselig se, at mit aktiedepot, det er 40% i minus på en uge. Og så jeg tror det ender med 60% på værste tidspunkt. Men jeg solgte ikke. Tværtimod, jeg købte faktisk. Fordi det er nu det er billigt. Og det er lidt sjovt, fordi man siger lidt, eller min filosofi er lidt det her med, at er det ikke lidt underligt, at aktiemarkedet, det er det eneste sted i verden, hvor folk de løber rendende væk, når der er ting, der kommer på tilbud. Alle andre steder i shoppingcenter, og hvis du hører 80% tilbud, 80% nedsat, så løber alle derhen og vil gerne have det, der nu er at købe. Hvis du er på aktiemarkedet, og Apple-aktien falder 80%, så løber alle skrigende væk og sælger. Og der er jeg den modsatte, der siger, jeg løber hen, fordi nu har jeg 80% rabat på en lige præcis, på et kvalitetsaktie, eller en aktie er jo egentlig bare en del af en virksomhed, så sådan set hvis jeg har en Apple-aktie, så ejer jeg Apple. Så derfor så får jeg lige nu den andel af Apple for 80% rabat. Det vil jeg gerne, hvis jeg selvfølgelig vurderer, at Apple overlever det her fald. Nogle gange er faldene også berettiget. Der kan jo komme nogle selskaber, der lukker. Vi så også lige nogle bankenheder i blandt andet USA, ikke, som er lukket her for ikke så lang tid siden, og det sidste 1,5 års tid, uden at det skal blive for meget bankesnak. Men det er heller ikke fordi, at jeg som udgangspunkt er jo egentlig ikke imod aktier, og investerer også til tider i aktier, hvis jeg lige synes, der er noget, der giver mening. Jeg har en frygtelig masse Norwegian-aktier. Og dem købte jeg, da de fik en over nakken. Flyselskaber, det er aldrig godt. Nej, men de fik en over nakken, og den er steget helt vildt. Jeg kan ikke huske mange procent, men det er fandme mange indtil videre, og jeg hænger bare i med den, og der ligger mange penge i det, ikke? Men jeg tror bare, at at gå i aktier for mig og lave det afkast, vi snakker om her, sådan all in, og det er det, jeg skulle sætte mig lid til, det kan jeg ikke leve af. Nej. Det tjener jeg for lidt på. Det tjener alt for lidt på. 100%. Så jeg er high risk nu.
Det er også derfor, at jeg ikke vælger at springe ud i en masse ejendomme. Jeg har 2 forskellige ejendomme, og jeg tror, at de har en værdi af 20 millioner kroner, tror jeg. Så ejendommen er lige på 2 ejendomme, og det er så omkring 20 millioner kroner, og så kan de stå og hygge sig. Fordi det stiger jo bare organisk med ejendomsmarkedets hvad kan man sige, prisstigninger ud i byen, ikke? Ja. Og det er sådan set fint nok, men forrentningen er slet ikke høj nok. Ja. Jeg skal have noget, der giver i hvert fald 50, 60, 70, 80, 90, 100% afkast, hvis ikke flere 100% afkast. Ja. Men det er klar over, at med det, der afhænger det også af en enorm risici, altså kæmpe risiko. Og det er jo også derfor, jeg går så ikke all in. Så er det jo et spørgsmål, hvad din reelle afkast er, for det kan jo godt være, hvis du har 10 bets åbent, nu kalder vi det bare lige bets, og du får 150% afkast på den ene. Det er langt over 7%. Men der er kun en af de her 10, det er stadig langt over 7%. Det er langt over 7%. Ja. Det er det. Ja. Men det kræver en enorm meget mere ressource end at købe en aktie. Og det er det, så du lægger meget mere i det, og omregner man sin tid og det, man bruger på 100%. Selskaber, så er det noget helt andet, og det kræver noget erfaring, og nogle af dem lukker også, og det har nogle omkostninger. Så jeg er helt enig, at der også nogle gange, så ender man med at blive snydt, eller hvad der nu kan ske i sådan noget. Min tese er bare, at jeg tror men det kommer også an på endgoal. Fordi hvad er endgoal? Hvor meget økonomi? Hvad er mange penge for dig? Hvad er det så realistisk set? Hvad er mange penge? I aktiemarkedet? Nej, bare en general, det her beløb her, det vil du gerne kunne belåne dig for, vil jeg sige. Fordi det er sådan, det fungerer i dag. Du har en egenkapital, som er spredt ud over nogle forskellige virksomheder og noget, og det kan du privat belåne dig for. Ja. Og så kan du gå ud og vurdere noget med skatteteknik og sådan noget, tænker jeg gør, ikke? Så bare lige fortæl mig, hvad er mange penge? Hvad er det, der er nok? Er det 30 millioner danske kroner, du vil være god for, eller er det 20, eller er det 10, eller er det 5? Hvor er vi hen? Om 10 år. Du er 20 nu. Ja, 20. Så 10 år, så er du fylder 30. Hvad har du så stående på bankbogen? Ikke i cash, fordi i min optik, så må det godt være delt ud i blandet. For mig er mange penge egentlig allerede alt over 2 millioner. Men hvis vi snakker, og når jeg er 30, så har jeg selvfølgelig en ambition om at... jeg har ikke fastslået et tal endnu, men jeg tænker over de 20. Ja. Men du hæfter dig ved, at mange penge er 2 millioner kroner? Lige nu for mig er mange penge 2 millioner. Jo, det mener jeg. Og det vil man opleve undervejs, at det ændrer sig løbende. Ja, så for dig er det måske et antal. Jamen det er det, jeg mener. Ja. Men jeg sagde jo også engang, hvis jeg bare kunne lave 1 million. Ja. Eller 500.000. Så du siger, det her med investeringscasen, det kommer lidt an på, hvad dit endgoal er. Yes. Og det er det, fordi at hvis du skal lave 2 millioner kroner på 7%, og du har en egenkapital på 150-200.000, så er det fint nok. Det går da meget godt hånd i hånd. Ja. Men hvis du vil have 100 millioner, og du har lige nu en egenkapital på 150-200.000, så er der for langt med 7. Det er der ikke. Så kan du gå på pension som 80-årig, hvis du ellers er i live som 80-årig. Og det er så 7% måske ikke engang nok. Og det er det, jeg er fuldstændig enig med, fordi det med investering, det er der, hvor vi så er uenige, men så er alligevel ikke uenige, fordi det med investering, det er jo også, hvad er det, du gerne vil opnå. For nu, sådan en som dig, der måske allerede har lavet sin faste virksomhed, har lavet sin faste penge, der er det klart, du har selvfølgelig også nogle andre midler og nogle andre muligheder, end det ændrer sig nemlig end en normal lønmodtager, for eksempel. Måske. Og det er det jo også lidt for mig. For mig, der handler det, måske for dig, er det jo måske at få tilvækst i din net worth, det her med at investere. Ja. For mig, for eksempel det her, i hvert fald det jeg gør med aktiemarkedet, det handler for mig mest om at beat the state og beat inflation. Fordi det der er vigtigt, det er, at du som privat person ikke bare tager dine penge, stiller dem i en bankkonto, og så bruger dem. Fordi altså der er noget til side. Ja, lige præcis. Ja, men det skal ikke kun til side i min optik. Det skal også investeres, fordi det nytter ikke noget at have dem liggende på bankkontoen, fordi de bliver alligevel 7% mere værd næste år. Mindre værd. Fordi der går inflation i den. Ja. Så det du lægger til side... Pengenes købekraft bliver mindre. Pengenes købekraft bliver mindre. Det er stadig samme tal. Lige præcis. Det er samme tal, men købekraften går ned til 7%, og det er det staten angiver. Men i realiteten, hvis man kigger på det, så er det selvfølgelig højere. Så det jeg sådan set prøver, det er at udligne det her system, vi har. Ja, og det er en god idé. Og komme imod inflation, fordi så når jeg aldrig til det punkt, hvor jeg sætter penge til side, og så om et år opdager, fuck, jeg kan slet ikke købe som det her, jeg egentlig troede, jeg kunne købe, fordi prisen er steget. Og det er lidt der investeringen kommer i, fordi det er en ret safe måde at gøre det på, i forhold til, du siger jo, at du vil gerne have noget
højt afkast på det, men det er også forbundet med noget risici. Det er fordi der er risici, altså, det hænger sammen. Det hænger, så det er fandme sjældent, medmindre man køber lotto. Lige og så skal man være så heldig at vinde. Man vandt de her 732 millioner. Og så er det bare lige nu. Men, ja, lige præcis. Men det er også lidt det jeg vil frem til, er, at hvis ikke det handler om at formere dine penge eksponentielt meget, så er det en god idé at investere i aktiemarkedet på en langsigtet måde. Ja, eller et eller andet, der bare kan holde værdien. Lige om præcis. det er et uger, eller og det er faktisk lidt der. Og så vil 7,4% afkast på aktiemarkedet jo faktisk være fint, fordi så har det i hvert fald bildet inflation til sidst. Ja. Jeg ved ikke, hvad inflationen er på. Jeg tror, den er 5-6%. Jeg kan ikke huske det. Ja, den har været højt op. De har et mål om at have den på 2%. Om den så i realiteten er 2%, det ved jeg ikke. Det er jo det, der er spørgsmål. Yes. Men Lose, min tese er faktisk også den samme, som det du siger. Det er det. Og det vil jeg lige prøve at gøre lidt transparent her, fordi jeg er med på, at kapitalopbevaring skal foregå somehow. Men noget jeg har erfaret, det er, at eksempelvis den her bil her, en røde MG fra 1956, eller hvornår det var, den har jeg stadig øvet. Og den har selvfølgelig en omkostning om året, fordi den skal være forsikret, og der skal være plader på, og vægtafgift. Så hvad er det nu her? Måske reparationer, hvis du kører det er så meget kører jeg i den. Men der er noget service på den, hvis ikke man selv skifter olie på lortet. Det er ikke fordi, vi skal til at lege mekanikere, men man kan selv skifte, hvis man vil. Min pointe er, at den har jeg givet 140 for. Og den billigste på nettet lige pt, tror jeg lå på 190.000 sidst jeg kiggede. Ja. Så det er jo en forrentning, der slår både inflationen og aktien. Og det samme den McLaren, jeg købte, den står til, der har lige været en til salg i Danmark. Den første jeg har set ud over den jeg selv købte, og den stod til 980.000 danske uden afgift, uden moms. Jeg gav 710 for min. Okay, så det vil faktisk sige, at det der jeg har med at beat the inflation og holde sine penge i noget, der forandrer sig selv, det har du på en helt anden måde. Helt anden måde. Køber forskellige ting, jeg også kan hygge mig lidt med. Ja. Og det er jo det, jeg prøver at sige. Malerier, billeder, motorcykler, ure, biler, både. Båden har været en lorteinvestering, men det er fordi servicen på en båd, den er så høj, at der var en myg eller andet, der lige fløj forbi mig. Den er så høj, at det tror jeg ikke kan svare sig, og jeg er heller ikke sikker på, at biler det altid kan være investeringer. Men har man alligevel lidt fornuft, og det er jo lige et spørgsmål om, hvor ligger ens interesse, det er bare det, jeg vil frem til. Fordi nogen interesserer sig for selskaber, og nogen gider sidde og holde øje med Elon Musk, og så kan man godt leve med, nogle gange så tweeter han noget skidt, og så går det ned, og nogle gange tweeter han noget godt, og så går det op, og det, så skal man jo bare gøre det. Min pointe er bare, at du kan købe smykker, altså du kan købe guld. 100%. Somehow, det har jeg tænkt rigtig meget på. Og jeg kan sige, at en af mine næste ting også, som jeg investerer i, eller vil investere i, det er krypto. Jeg har faktisk trukket mig fra det, men det er en af mine næste ting, det bliver krypto. Hvilke krypto? Bitcoin? Jeg ved det ikke endnu, fordi at det er for nogle beløb i en størrelse, hvor at jeg bliver nødt til at finde et eller andet sikkert sted at gøre det. Men jeg vil sætte mig ind i det igen. At, nu er jeg er rimelig godt ind i Bitcoin og krypto. Og der vil jeg så sige, den snak skal vi lige her efter podcasten også, kan jeg mærke, fordi jeg gider ikke have, at du sætter dine penge i noget, og så bliver det 750.000 igen, ligesom på den her Tesla short, bare fordi du ikke lytter til mig. Men Lose giver tips off-scene senere i dag. By the way, vi skal også lige have sagt, at det her det er ikke nogen investeringsrådgivning. Nej, det er der kommet en EU-lov om, at det skal man sige hver gang man snakker om sådan noget. Men det gør vi så lige. Lad være med at lytte til det vi siger. Det er det ikke det Andrew Tate siger eller hvad? Nej, det er noget volapyk og jeg ved det ikke. Men lad være med at tage det for rådgivning. Lav jeres egen research i hvert fald. Følg lidt med. Hvis du smider penge på eksempelvis rød 12 nede på casino, så er du ikke garanteret der rød 12. Lige præcis. Men det jeg mener er at det kan godt være, at vi skal lave en episode om det faktisk. Fordi jeg er rimelig godt inde i det her kryptoemne. Ja, det kunne være meget fedt. Jeg gad faktisk godt også høre med. Jeg har lige set Cryptovia, en film. Ja. Sidder på Ryanair-fly. Frygtelig oplevelse, men det kender vi alle sammen. Ja. Og jeg sidder så der og med for lidt benplads, og så ser jeg den her Cryptovia. Og fordi jeg nemlig begyndte at tænke, jeg har nogle IOTA, som de hedder. Ja. Dem har jeg mange af, rigtig mange af. Hvis din dag bliver penge værd, så bliver jeg... Så er det ikke det, man siger, you will see signs. Så kommer jeg i et eller andet vanvittigt. Kommer min store jagt. I won't tell you, but you will see signs. Ja, det er sådan der. Men på den måde, så har jeg begyndt at interessere mig for det igen, og har brugt for lidt tid på det. Jeg er godt klar over, at der måske er en potentiel fremtid. Og der vil jeg sådan lige prøve at regne på, hvor mange penge vil jeg risikere, som skal stå låst i det her. Det er jo desværre sådan, at i de fleste tilfælde, så vil man blive venner med sine banker omkring en, tror jeg, hvis man investerer 100%. For massivt i sådan noget. Uden at vi lige skal dykke ned af krypto, men
Vi skal nok lave en episode om det, hvis det interesserer jer derude. Men jeg vil lige sige som lille teaser til episoden, og den skal jeg nok forberede mig rigtig, rigtig godt til. Men jeg kan allerede nu fortælle dig, krypto er en scam. Jamen det er jeg lidt med på. Og Bitcoin er ikke en scam. Bitcoin er fremtiden. Og så må vi lave en episode omkring, hvorfor det nu er. Og det bliver hvorfor det nu er. Jeg siger bare, det var Ture, der sagde det. Yes. Bitcoin er ikke en scam. Vi skal lige have lukket lydfilen ned og kameraet tændt forfra, så vi fortsætter bare lige live. Men det er sådan, at med Audacity, eller hvad det hedder, som vi bruger, og kameraet, så vil vi gerne have, at vi lige holder en pause efter 25 minutter. Så lad os lige holde en pause. Velkommen tilbage fra pausen. Ture, du var ved at forklare noget med, at Bitcoin is not a scam. Nej, Bitcoin is not a scam. Krypto er en scam. Nå, okay. Men hvorfor? Hvad er forskellen? Fordi Bitcoin og krypto er faktisk overhovedet ikke det samme. Nej. Der er mange, der siger det, og tror, at Bitcoin er en kryptovaluta. Det er det ikke. Men jeg tænker, vi laver en episode særskilt om det. Fordi det her emne, det er hvis jeg skal forklare det ordentligt, så det kræver det mellem 5 til 8 timer. Så jeg tænker, at det bliver en lang episode, kæft, og så bliver det flere jeg kan ikke den dag. Jamen det er også fordi Bitcoin er lidt indviklet. Jamen, det er det, jeg så film. I øvrigt, kunne vi så ikke lige foreslå alle folk, der lige lytter med her eller der eller live, prøv lige at høre her, gå lige ind på Netflix i hvert fald, hvis I har det, og så se lige Cryptofia, tror jeg den hedder. Ja. Det var faktisk fint, den skar det lige ud. Hvad er det egentlig, der er forskellen på de andre shitcoins og Bitcoins network, og hvad er det, der er purpose på det? Og jeg blev faktisk forbløffet over Bitcoin Cash. I jo ikke har noget med Bitcoin at gøre. Nej. Det er en anden, der har lavet det. Det har ikke noget med Satoshi at gøre, eller hvem fanden der har lavet, hvem Søren der har lavet Bitcoin. Jeg var faktisk chokeret over det. Men tilbage på sporet, det var investeringer. Hvis I gerne vil høre omkring, hvorfor Bitcoin ikke er en scam, og krypto er en scam, så smid en kommentar, smid et follow, smid en DM, skriv ned i liven lige nu, hvis I hører med. Og jeg på Spotify, skriv selvfølgelig også til os. Følg os på TikTok og Instagram, og så laver vi en episode ekstra til det. Ja. Så tænker jeg tilbage til det her investering. Hvor meget nu er vi jo ligesom blevet enige om, at vi har hver vores vej. Du er lidt mere risikofyldt, jeg er lidt mere langsigtet. Men vi er sådan set enige om, at det er vi kun, fordi vi har forskellige mål. Og fordi vi er i forskellige stadier. Risikoprofilen er lidt anderledes, men vi forstår tesen om, at hvis man har en opsparing, så er det bedre at have den stående i et eller andet, der potentielt kan blive mere. Og det kan være biler, det kan være ure, det kan være malerier, det kan være aktier, det kan være ETF'er, eller det kan være Bitcoin. Lige præcis. Det er noget, der ikke er for risikofyldt. Ja. Hvad er din og så skal du nok ikke sige kryptoer. Jeg tror, det er for risikofyldt, men alt muligt andet. Hvad så med din fordeling? For det er jo så det, der bliver lidt interessant, når man nu går ud i praksis og siger, jeg har 1000 kroner til rådighed, jeg har 100.000 til rådighed, eller jeg har 1 million til rådighed. Ja. I det stadie, hvor du er lige nu, hvordan ser det en fordeling ud? Hvor mange penge har du i ting, der bare skal holde værdi og gå imod inflation? Og hvor mange penge har du investeret, altså noget, der skal generere afkast? Det her, du siger med, at du investerer i virksomheder, hvor du direkte har en indflydelse. Jeg tror, jeg vil sige, jeg kan selvfølgelig ikke sidde og sætte et beløb på, sådan lige det vil være lidt og tease mig selv, skulle jeg til at sige, eller lige mig selv hedder det. Men det jeg vil sige, det er, at jeg har så lidt som muligt stående på min privatkonto. Jo tættere på 0, jo bedre har jeg gjort det. Og det er vitterligt sådan, jeg ser det. Yes. Og så gør jeg det, at jeg har et kort, et hævekort, et fantastisk hævekort. Og det har en credit line tilknyttet. Og det er det, jeg bruger. Og det er rentefrit, skulle jeg til at sige. En stor del af det. Hvis man ellers overholder terms. Og det gør, at det er det, jeg bruger. Ja. Så jeg bruger min credit line. Ja. Og så hvis der skal noget til, så spæder jeg selvfølgelig til. Men ellers så har jeg min credit line, jeg bare kan køre på. Og så kan jeg sådan set fyre den af. Hvis det vil. Og den fornyes jo x dage, x tid, skulle jeg til at sige. Så den er hele tiden, der sker noget hele tiden. Og hvad har du så investeret, og hvor meget har du i genstande, der skal lige nu blive? Er den nok opdelt sådan, at jeg har 20 i diverse værdier, altså materielle ting. Ja. Det er nok lidt mindre. Lad os sige 10%. 10% ligger i ure, cash, alt muligt. Det er en meget høj risiko. Vin, biler, motorcykler,
alt muligt, og noget af det er noget, der stiger værdi, og noget af det, der ikke stiger værdi. Båden eksempelvis, den vil ikke stige værdi. Ja. Tværtimod, det har været en dårlig forretning. Men den er der, og den har en værdi. Ja, og 100%. Der ligger nok cirkus 10%, vil jeg tro. Ja, og så det andet, der har du simpelthen ud at arbejde for dig selv. 90%. Ja. Okay, det er en ret vild risikoprofil. Det er en høj risikoprofil. Men man kan også sige, at du er meget ung, så jeg tænker, hvis du skal fuck op... Altså i min tese, så er det lige præcis det, du siger der. Hvis jeg skal fucke op og starte forfra, somehow, så skal det gerne ske, inden jeg bliver 40. 100%. Kunne jeg godt tænke mig, hvis det skal ske. 100%. Så er den grund, men jeg vil så også sige, at der kommer tæt på et 2-cifret millionbeløb ind i afkast om året. Af den grund. Ja. Og det gør der ikke nogen andre steder, og det ved jeg, der ikke gør. Nej. Så det er sådan, jeg kigger på det. Det er en meget stor snebold, en porøs, en snebold, man ikke skal skubbe for meget til. Ja. For så kan den gå i stykker. Ja. Og har faktisk et eksempel på det i år, ser slet ikke lige så flot ud som alle de andre år. Ja. Indtil videre. Har kostet mig... Ja, har det kostet mig 2 millioner kroner de første 2-3 måneder i år? Tror jeg. Okay. Og det sker nogle år. Der er gode år, der er dårlige år. Så det er ikke noget, jeg ikke kan sove for om natten. Jeg sover fint. Penge for mig, det er et fucking stykke papir. Det er den første ting i det. Og havde jeg ikke nogen, ved du hvad, så det er det ikke kun for dig, det er det også objektivitet. Jo, men det er jo det, men jeg kan sagtens finde glæden i at spise en helt almindelig kebabrulle og alt muligt andet. Drikke sodavand. Ja, det ved jeg godt. Jeg har slet ikke så høje, uagtet at jeg har noget bilglæde, og jeg skal køre race i Tyskland i weekenden, næste weekend, tror jeg det er. Altså alle de der ting, det er slet ikke vigtigt for mig, hvis jeg skal helt ærligt. Det siger mig ikke en skid. Det er tilbage til den episode, vi optog om værdierne. Lige præcis. Men det gør jo også, at jeg turer og gør, som jeg gør. Jeg er ikke det bedste eksempel, det ved jeg ikke. Jeg vil så relokere noget af det. Kvæg, vi fjerner noget fakturabelåning nu, det har en værdi af en 5-6 millioner kroner, tror jeg. Og det er en af de forretninger, vi trækker væk nu. Og den gør så, at jeg kan tage måske noget af det kapital og putte hen i eksempelvis kryptoer. Eksempelvis. Så, men det er ikke sådan, at jeg skal have ind. Vi laver heller ikke udlodning i mine forretninger til mig. Ja. Okay. Det er ikke sådan, det fungerer. Nej. Det er bare at rykke rundt. Så er der altid noget, der giver forretningsmæssigt mening. Fordi, hvad fanden skal jeg med dem? Hvad er det, der giver det bedste afkast for dig lige nu? Ikke noget. Lige nu. 0. Ingen, det har ikke, de første 3 måneder her i år har ikke vist sig at være... Jeg tror faktisk, det er en af de dårlige år, jeg har haft. Ja. Historisk set, hvilken assetgruppe, altså har det været din private virksomhed, som du arbejder og dagligt med, eller hvad er det her? Er det den? Hvis man, ja, men det er jo så måltidskassebæk, som tænker jeg. Det er det blandt andet, og det ligger sig i, det tæller jeg ikke med, når jeg snakker investeringsvejs, for nu spurgte du mig om, hvad jeg har investeret i, og det er for mig enten frie midler, eller nogen, man har lånt til en god rente for at investere dem videre. Okay, så din business... Som den er ikke talt med her. Den er ikke talt med? Okay. Den tæller vi, det er jo, den har ikke taget med. Jeg har fået et valuation på den på et tidspunkt. Den har vel også et afkast, trods alt? Den har et afkast, men det er den endnu vigtigere, jeg har. Det er jo en værdi. Ja. Og den værdi, som det er, som det er i dag, den ligger på et sted mellem 88 og 356 millioner kroner. Det er meget svingende, men det er det, jeg selv har set tidligere på et stykke papir. Det er ikke så lang tid siden, at jeg fik det, fordi jeg havde nogle investorer, der stod og bankede lidt på, og ville spørge ind til forretningen. Det var ikke, fordi vi ville købe hele biksen, men så skulle man bruge en valuation, og den fik vi lavet. Og det fik vi lavet nogle proofer. Det er relativt nyt i forhold til valuation-delen. Men den fik jeg 40 sider, alt muligt, hvor jeg selvfølgelig har leveret noget data. Og der prissatte man den ene kasse til et sted mellem 88 og 356 millioner kroner. Og det var 3 forskellige modeller. Det er derfor, den svinger så meget. Ja. Så det var 88 var den værste model. Det kommer an på, hvilke købere der er, eller hvilke investorer der er. Okay. Fordi så bruger de 3 forskellige beregningsmodeller, så jeg skal ikke sidde her og sige A eller B på det. Det er noget, jeg har fået leveret af nogen udefra. Men den værste var 88. Den mellemste var et sted mellem 140 og 180. Måske 200. Og den best case scenario, altså en, der bare kommer og skulle købe hele forretningen, og bare lige havde det, synes vi bare var det, han drømte om, eller de drømte om kapitalfond, som også har pengene, så var den 356 millioner. Okay. Og det er en asset, jeg ikke tæller med. Okay. Jeg kan belåne i den, hvis jeg vil. Ja. Altså jeg kan jo gå ud og købe et hus til mig selv privat, måske til 20 millioner kroner,
og så stille den virksomhed som sikkerhed. Det er lidt ligesom Elon Musk gør, han går heller ikke ud, man trækker ikke pengene ud, sådan fungerer det ikke, og det er den anden verden, og jeg skal ikke belære nogen om teknik i det må man snakke med sin revisor om, eller hvad fanden der giver mening. Hvad søren der giver mening, sorry. Nu snakkede du om udlåning til andre virksomheder. Er det så igennem Sebis Capital, du ja, Gatsby Invest, ja. Blandet. Jeg har også udlandske selskaber, tyske selskaber blandt andet. Ja. Så hvad der lige bedst giver mening, det kommer an på, hvor stort. Er den talt med ind i investering, eller er den også? Nej, okay. Det er ude af biksen. Det er udelukkende, jeg lige har præsenteret her af fri likvid. Okay. Og så er der 4 millioner andre ting, der sikkert også er gode investeringer. Fordi regner vi det ud, så ligger der også ret meget i ejendom, for der ligger 20 millioner kroner. Ja. Og faktisk mere end 20 millioner kroner. Og så kommer der det her med værdien af de forskellige selskaber. Og bare det ene selskab er potentielt maksimum 356 millioner kroner hver, minimum 88 millioner kroner hver. Og det er jo lige nu. Men vi regner jo så også med vækst til det 5-dobbelte over de næste 3 år. Ja. Så kan du så gange den valuation bare i det ene selskab med, lad os bare sige 3, så har du givet en discount på 2. 100%. Men hvordan, altså, fordi jeg tænker, det her, det er nemlig det, der er virkelig, virkelig interessant, især for iværksæt-podcast-lytter. Fordi det er jo netop folk, der har en egen forretning, eller gerne vil have deres egen forretning. Og du siger, at du har investeret dine frie likvide midler ved siden af, 10% i ting, der bare holder sin værdi, og eller taber lidt, eller stiger lidt. Lige præcis, og 90% i noget, der ligesom giver afkast. Ja. Hvordan, hvis det går godt. Hvis det går godt. Hvordan strukturerer du det i forhold til dine virksomheder? Fordi nu har du lige snakket om det her med valuation og Sebis Capital og din multikasse virksomhed. Hvordan er samspil mellem det? Hvordan koordinerer du dem? Altså jeg har det sådan, at der er en mor-far-selskab, og så er der en masse driftsselskaber, og typisk så har de en masse risiko. Okay. Det er sådan, jeg ser på det. Ja. Og mor-far-selskabet, det er ligesom det, der disponerer ud i de forskellige kasser, men det kan godt snakke med de forskellige kasser om, hvad gør vi her? Skal vi lige snakke med selskab 2 eller 3 og høre, om de kan undvære lidt til selskab 4? Okay. Så kan det være det, de gør. Eksempelvis, uden at jeg er helt teknikken på det, jeg har jo selvfølgelig nogle revisorer med indover, så når jeg skal disponere et eller andet, så vil jeg jo typisk lige høre dem, hvad er det rigtige at gøre, og så kigger vi igennem og siger, at det kunne se sådan her ud. Men et eksempel kunne være, at Gatsby Invest stiftede et selskab og købte en ejendom i slutningen af sidste år, som skulle bruges til udlejning, og den købte vi kontant. Den kostede, jeg ved ikke, 2 millioner kroner eller sådan noget. Så der har vi ikke nogen lån i den. Det har jeg bare selv proppet tilbage i kassen, og så betalt den kontant. Okay. Det kan være en måde at gøre det på. Så har den sådan en lejeindtægt hver måned, og den har ingen rentesomkostning. Den har kun det almindelige service, skulle jeg til at sige, på sådan en ejendom. Det er altså sådan, at lejerne står selv for vedligeholdelse af alt, hvad der hører med, i modsvar til det. Men nu tænker jeg mere på, at du har jo også et afkast inde i virksomhederne, forhåbentlig. Ja. Hvordan regner du det sammen? Fordi på en måde kan man sige, at du har jo 2 forskellige ting. Det med at investere, men så har du også det, du aktivt er inde over, sådan noget som dine egne forretninger. Ja. Hvordan koordinerer du dem? Er dine forretninger ikke også på en måde en investering? Altså, hvordan ser du det? Jo, selvfølgelig er det det. Okay. Det er en investering, men det er også sjovt. Ja. Det er så, hvad det er. Men jo, det er blevet investering. Nogle af selskaberne, vi har jo en af de større selskaber, hvor vi er over de 100 medarbejdere, omsætter flere over 100 millioner kroner, og det er jo klart, at den er en fed asset at have, skulle jeg til at sige, et fedt selskab at have med at gøre, fordi at der er en masse cashflow, der giver en masse andre muligheder også med det, og den skal selvfølgelig lave en EBITDA, altså en bundlinje, som man kan bruge til et eller andet. Men det er sådan, at i kassen, vi arbejder i, der har vi typisk en EBITDA på 15%, 15-20% på vores nettoomsætning, og det vil sige, hvis vi omsætter for 100 millioner, det er ikke lige testen her, men nu leger vi bare lige med tallene, har vi omsat for 100 millioner, har vi altså tjent 10 millioner kroner, cirkus. Så kommer der nogle investeringer ned i det selskab, som så vil trækkes fra, og det er fordi, der er noget med afskrivning og hvad den endelige bundlinje bliver, og hvor meget man aktiverer og sådan noget, og så skal du betale skat af dit overskud og sådan noget, det er jo 2,5%, så vidt jeg husker. Og det er klart, det skal jo gøres regnskabsmæssigt korrekt, så det stemmer og giver bedst mulig mening. Så har du noget, du afskriver og sådan noget, jamen, det skal du selvfølgelig gøre også. Men på den måde, så har den jo sin værdi, og den er dagsbestemt, fordi det er et selskab med drift og med medarbejdere og risici af den grund. Så det kan jo gå galt. Det håber vi selvfølgelig ikke, det gør, men det kan det jo gøre. Så den værdi, den er der. Men i min optik, så er det først en, du realiserer, når, eller hvis du sælger en del af selskabet. Giver det mening? Okay. Så det er den ene. Så det er noget, du ikke tænker ind i, at det her, det er ligesom noget, der genererer penge, fordi
Nej. Den snebold, den ruller ligesom indtil du ligesom på et tidspunkt trækker dig ud. Ja, og det kan være på godt og ondt. Okay. Det kan være, at snebolden bliver mindre, det kan være, den bliver større. Ja. Det ved vi jo ikke. Det er også derfor, man bliver skør, hvis man begynder at sidde og regne på det. Fordi, hold kæft mand, har jeg 300 millioner kroner? Har jeg det? Kan du forestille dig det? Ja. Det er lige så usundt som at vinde lotto, det der. Ja. Så det skal man holde sig fra. Man skal i stedet for fokusere på, hvad er visionen, og hvad er planen, og det er pisse sjovt at arbejde med. Og det er sjovt at arbejde med. Så skal man selvfølgelig bare fortsætte med det, og give den gas. Og så skal man da bare bruge alle sine midler på at udvikle kassen, i min optik. Og så kommer der på automatik et biprodukt ud af det, og det er en bundlinje. Sådan ser jeg på det. Ja. Så jo sjovere vi har det, og jo mere vi giver den gas, og jo mere vi har en god kultur, og et godt sammenhold, og et fedt produkt, og glade kunder, og alt det bløde, det giver benhårde og kedelige brandvarme værdier på bunden, altså plus. Ja. Helt simpelt. Okay. Dårligt år, dårlig kultur. Ej, det ved jeg ikke, man kan sige så, men det er sørme tæt på. Altså, det er det virkelig. Og det er en god indikator for, at noget er gjort forkert, eller at noget er ved at køre af spor, også af den grund. Det er det første, jeg kigger i, det er, om folk er glade, hvis der er noget, hvis jeg har et minus i en måned, i en af selskaberne, så skal jeg det er interessant. Så skal jeg se, er folk glade egentlig for at være her? Er der nogen, der ikke er glade for at være her? Er der nogen, der ikke passer ind? Kigger på medarbejdere. Ja, 100%. Ja, selvfølgelig gør det. Hvor fanden kommer... det er svært for mig med det bande der, det skal jeg simpelthen stoppe med. Hvor vil du ellers kigge hen, hvis du pludselig begynder at lave et underskud, du ikke har lavet ned om i din forretning? Kunderne, markedet. Men kan vi ikke altid give markedet skylden? Ja. Det er bare verdens dårlige. Det er det alle folk siger. Men så er vendt på markedet lige pludselig. Men man laver vel, altså når man har medarbejdere, og de arbejder forhåbentlig. Måske. Så laver man vel altid noget om i en forretning. Jo, men det er jo ikke altid, at du har gjort det rigtigt, vel? Ja. Du kan tro, at noget var en god idé, og så ændrer du det. Og så viser det sig bare, at det havde bare en langt større betydning for 84% af medarbejderne i den forretning. Og det har ramt det negativt. Det kan også være, at du implementerer en frugt. Nu, det har det meget blødt, så man skal ikke tage lige noget af det her med et gram salt, og så alligevel er der noget alvor i det. Ja. Har du implementeret en frokostløsning for alle medarbejdere, så kan det være, at du pludselig kan se det på effektivitetsniveauet. Ja. Altså så kan det være, at du kan se, nu falder lønprocenten lige med 1% bare. Ja. Og når man har over 100 medarbejdere, og den falder med bare, lad os sige, 1%, så er det mange penge. Ja. Rigtig mange penge. Ja. Og det er jo der, hvor man lige pludselig bliver klogere. Fordi jeg tænker jo, du ved, de fleste vil approach det med at sige, hvis vi har 100 medarbejdere, alle bare effektive, så er det rigtig godt. Men så vil det aldrig helt være, vel? Der vil være on and off, for der er vinterdepressioner, og der er sommerferie. Når man har været på sommerferie, så går det lige et par uger, før man er helt tilbage igen. Og der er en masse ting, man skal tage hensyn til. Man behøver ikke tage hensyn til det, men der er noget i hvert fald, der vil kunne tages højde for i både internt, men også i markedet. Og det er også det, som du siger med, men det kan også være, at markedet er ramt. Ja, okay. Nu så mange kunder har vi ikke, at vi har tømt markedet. Vi er altså i Danmark, Tyskland og Sverige. Ja, så 100%. Jeg plejer altid at sige, når der er nogle gange hører jeg det, hvor faktisk under et møde, markedet det er også sådan lidt hårdt ramt i Sverige, fordi at den svenske krone er ikke så mange penge værd, eller hvad det er. Og min holdning til det er ja. Men med de antal subs, vi har i Sverige, så er det ikke nogen undskyldning. Den eneste grund til, at vi ikke vækster i det land, det er, fordi vi gør noget forkert. Og ikke noget som helst andet. Sådan er det. Og vi har også lige haft dialogen i Tyskland, og min holdning er den samme. Det er ikke noget med markedet at gøre alt muligt andet. Fordi der er simpelthen for mange mennesker til, at det produkt ikke vil kunne sælge minimum X. Om det så er at gå personligt hen til hver eneste husdør i Tyskland. Det kan jo være det der til. Lige præcis. Men det er da bedre end at bruge flere 100.000 og så kun få 10 i ugen, for jeg tror, vi kan få flere kunder i ugen end 10, eksempelvis hvis man tog til landet. Bare lige for at tage et eksempel. Ja, 100%. Og det er det min point er, og derfor så er jeg sådan meget, jeg har hørt så mange gange igennem 10 år, folk sige, men det er markedet. Det er markedet, der er imod os. Ja, gud det er det. Jeg vil sige, det eneste tidspunkt, hvor jeg oplevede markedet rent faktisk var for real imod os, det var under covid. Ja. Fordi under covid, der sker der det, at vi sælger jo måltidskasser, der er færdiglavet. Det vil sige, det skal bare tages i bakkerne, prikkes hul i, og så ind i ovnen. Så skal det have 20-30 minutter. Og det er super nemt. Det bliver ikke nemmere. Problemet var bare, at der kom en trend i covid. Vi tænkte jo, yes, nu skal alle hjem. Ej, det gjorde vi, det tager lige hjem igen, for det tror jeg faktisk ikke. Jeg vil faktisk sige, at jeg ville hellere have været corona foruden, og alt, hvad der hører med. Men vi tænkte selvfølgelig som virksomhed, super, nu kan vi få lov at levere mad hjem, fordi nu nu er folk ikke ud og handle af den ene eller anden grund. Nogen tør ikke, og nogen vil ikke, og bla bla. Det er sådan set lige meget.
Men det vi troede, der ville ske, og det vi også lige så lige i starten, det var, så væltede det bare lige ind med en stak kunder. Men de forsvandt sørme også så hurtigt igen, som de kom til. Fordi så skete der det, at folk fik tid til, og trenden opstod med at gå derhjemme og lave mad. Ja. Man havde altid i verden. Ja. Hvad skal du få tiden til at gå med? Ja, hvad skal vi lave nu? Nu skal alle til at arbejde hjemme, og 90% af danskerne, de arbejdede altså ikke hjemme på det tidspunkt. 95%, 99% arbejdede ikke hjemme. Og nu skulle de pludselig til at arbejde hjemme. Og hvad skete der så? Jamen, så tabte vi da alle de kunder igen, så det havde bare været en rigtig dårlig forretning. Men positivt til det var så, at da de så åbner op igen, så alle dem, der gik og lavede mad derhjemme, havde pludselig ikke tid til at lave mad alligevel. Og det er sådan med dovenskab, at dovenskab avler dovenskab, så folk vil gerne have fattet mad. Og det gjorde så, at vi kom tilbage på sporet. Men det var første gang, hvor jeg oplevede, at her kunne vi ikke gøre noget. Ja. Også fordi vi ville ikke pushe på, der er noget moralsk i det, og som forretningsdrivende kan man vælge lige det moralske kompas, man vil. Vi har bare et moralsk kompas, der hed på det tidspunkt, at vi vil ikke pushe nogen ind på vores produkt på baggrund af frygt for covid. Ja. Det vil vi ikke have noget med at gøre. Nej. Og sådan var det bare. Uagtet vi sikkert kunne have tjent penge på det, og have sendt en gratis håndsprit med, og jeg ved ikke hvad. No-go. Det blev et no-go for vores side af. Vi ændrede ikke på vores parametre på, hvorfor man skal prøve vores mad. Og det kunne vi selvfølgelig have gjort mere egotripper anderledes. Men prøv at jeg skal ikke tjene penge for hver en pris. Det er ikke det går ud på. Og jeg skal heller ikke have så mange kunder som overhovedet muligt på en eller anden frygt. Hvad er det for noget? Altså det er helt galt i min optik. Det gider jeg ikke. Det er mit liv for kort til. Meget, meget spændende sidevej, vi lige kom ud af. For lige at komme tilbage til det her med investeringer. Men så noget, der alligevel har meget, meget tæt sammenhæng med det her, er, at du nævner jo det her med de bløde værdier, og du for det første kigger ind og ser, om dine medarbejdere trives, når der for eksempel går skidt. Du nævner ret tit ordet risici og risiko ind i det, du siger omkring din investering, både for de 90% du har i der, hvor det skal give afkast, plus dine virksomheder. Har du overvejet for de 10%, hvor du ligesom siger, at det her det er mit backup, og det er mit puffer, at hvis det hele det skal gå skidt, og alle de her risici de bliver opfyldt, så har jeg ligesom så har jeg det mindst de her 10% i noget der holder værdi, eller måske endda ideelt. Det er de 10%. Lige præcis, det er de 10%. Har du overvejet at for de 10% at køre samme strategi, som jeg for eksempel har med det her med at investere i aktiemarkedet direkte som sådan? Nej. Det er for kedeligt. Ja. Men okay, men du siger det er for kedeligt, men det er jo netop de her 10%, der ikke skal være så risikofyldt som alt andet. Jo, men det gør mig ikke noget, om de er 20% værd, mindre værd, den dag jeg så måtte skulle bruge dem, så er det fint nok. Okay. Det gør mig ikke noget. Fordi nu kommer vi nemlig på en anden tese, hvor nu har vi jo ikke USA'en og tid her til overs, men nu kommer vi til en tese i livet, som jeg kan gøre meget kort. Det er sådan, at en ting er at tjene penge, en anden ting er at have det sjovt. Og det er to forskellige ting. Selvom du godt kan det sjovt, mens du tjener penge. Jeg holder ikke på, at man skal vente, til man fylder 55 med at købe sin drømmebil. Nej. Det er det dummeste i min optik, man kan gøre. Du skal købe din drømmebil, når du lige nøjagtigt har råd til den. Ja. Så køber du den. Fordi med den drømmebil, eller hvad det nu måtte være, et eller andet materielt, og de fleste har en eller anden materiel drøm. Om det er et stort hus, eller om det er et hus på landet og heste og alt muligt, det kan være alle mulige forskellige ting. Min pointe er bare, køb den. Køb den, mand. Interessant. Gør det. Du skal bare være sikker på, at du kan betale den. Så er det sådan set fint. Ligesom dig som 19-årig, der som gjorde det for lidt for tidligt der, for det var dyrt. Men så er du safe home på det. Du skal ikke gå ud og købe en kontant heller, selvfølgelig. Der skal være noget fornuftigt i det. Så hvis du kan få lov at låne til din bil, eller få lov at lease den, som er det, vi bruger i Danmark, gør det. Spændende. Fordi så rører du heller ikke den likvid, så kan den gå ud og arbejde for dig. Hvor påstår i de fleste tilfælde, hvis det er en bil i 500.000 kroners klassen eller 1 million kroners klassen, ved at gå ud og lease en bil og lægge en udbetaling, der er mindre, jamen så vil de penge, du så har til overs, jo kunne arbejde for dig. Og er du høj risiko på dem, så er du langt. Ja. Og omvendt, hvis det er noget, hvor du gerne safe home vil have gemt nogle penge i en bil, så køb en bil, der er 3-4 år gammel, som har det rigtige udstyr, så at du kan komme af med den igen. Og så er det jo cirka 20%, du taber på at have den bil i et par år. Så det kan gøres meget mere simpelt. Og på her, hvis vi alle sammen hele tiden skal fokusere på, at du går jo heller ikke ned og spiser og vurderer, hvor meget den pizza den kommer til at være værd, når du æter den. For den er jo lige præcis 0 kroner værd, når du æter den. Og den energi du får. Så at du overhovedet kan købe en cykel, og så er den næsten det samme værd, når du sælger den igen. Hvis du køber en brugt cykel i Aarhus, så kan du sælge den cykel for det samme, som da du købte den, men du har givet overpris for den. Ja. Og det er altså, om den er 2 år, eller 3 år, eller 4 år gammel. Ja. Kan du se det? Ja. Og det er det, jeg mener. Så vil du have en Vespa Ciao, som jeg selv lige har kigget på, der koster 35.000 kroner. Den er også 35.000 kroner værd om 10 år. Ja.
der er den måske endda faktisk mere værd. Der er sandsynlighed for, at den er mere værd, men der er ikke sandsynlighed for, at den er mindre værd. Ja. Fordi alle vil eje en Vespa Ciao på veteranplader i den rigtige farve, med det rigtige udstyr. Ja. Der vil altid være nogen. Det er det, jeg mener. Og det er derfor eksempelvis motorcykel. Den motorcykel, jeg har, det er fra 1968, mener jeg. Så det er en gammel motorcykel. Men den holder prisen. Ja, virkelig, virkelig spændende. Jeg synes, det har været en god episode, hvor vi ligesom startede med at være lidt uenige. Men så alligevel, så er vi ret enige i det her med, at det kommer sgu an på, hvad det er, du gerne vil, og hvad du gerne vil bruge de penge på, og selvfølgelig hvilket stadie du er på. Yes. Og så har den risikofyldte mod den langsigtede investor. Men ja, fedt afsnit. Vi skal nok lige forberede en Bitcoin-episode til jer. Det bliver vi nødt til nu. Jeg er selv lidt spændt på den. Der skal jeg bare sidde og lytte, kan jeg mærke. Fordi jeg skal jo have læring af selveste Herlose på Bitcoins. Det tænker jeg, at vi laver den, og så så er der ikke mere for i dag, tænker jeg. Det tænker jeg heller ikke. Skal vi ikke bare runde af og sige tak, fordi at I lyttede med? Ja, især jeg live nu for især første gang. Især live også derude. Og til jer øvrige også på Spotify, hvor du nu har med. Fedt, at I har set mere. Jeg håber, jeg får noget ud af det. Husk lige på, at som Ture også nævnte, så er det ikke investerings- og rådgivning, vi kommer med her. Det her er, hvordan jeg har gjort, og hvordan Ture har gjort. Og jeg tror, at jeg vil tillade mig alligevel at tilføje her på falderebet, at Tures er lidt mindre risikofyldt, hvilket er langt mere fornuftigt. Og mit er højrisikofyldt på mange parametre, hvor det er mindre fornuftigt. Jeg vil så sige, at du kan ikke køre på en aktie, det kan du på en Vespa Ciao. God afslutning. Tak, det slutter vi på.